Hej. I dag der skal jeg vise jer dåbsæsken. Dåbsæsken, det er den lille ting her. Dåbsæsken, den kan man selvfølgelig dekorere på alle mulige forskellige måder. Det jeg har lavet her, det er, at jeg har malet en tændstikæske. Det behøver man ikke nødvendigvis at gøre. Man kan også bare sætte noget karton på i forskellige farver, eller måske pynte det lidt. Det der er pointen med det, det er at fortælle om Jesu dåb. Og det foregår på den måde, at da Jesus han blev døbt af Johannes, og han så kom op af vandet, så lød der en stemme fra oven, som sagde, det er min elskede søn, i ham har jeg velbehag. Og så dalede der en due ned over hovedet på ham. Sådan der. Til dåbsæsken skal du bruge et skærebræt, så du ikke kommer til at skære ned i bordet. Så skal du bruge den skabelon, jeg har lavet. Den kan downloades via et link, som ligger sidst i videoen. Så skal du bruge en saks til at skære Jesus-figuren op med. Så skal du bruge en transparent. Og nu lige den transparent, jeg har her, det er en, der allerede er printet på. Og som jeg ikke skulle bruge til noget andet, så kunne jeg lige så godt bruge den til det her. Men det er altså bare et stykke transparent. Så skal du bruge en hobbykniv til at skære transparenten. Og så skal du bruge en lineal, sådan så du kan skære lige. Så skal du bruge en tændstikæske. Den jeg har her, det er en, jeg allerede har malet hvid. Men det behøver man altså ikke nødvendigvis at gøre. Man kan også skære noget karton til, og så lige uden på tændstikæsken. Og endelig så skal du bruge en limpistol. Og grunden til, at du skal bruge en limpistol frem for en limstift, det er, at når du arbejder med plastik, så kan almindelig limstift ikke bruges. Og limpistolen, det er det, jeg ved fungerer. Det kan være, at du kan eksperimentere med nogle andre ting, men det ved jeg altså, det virker. Skal vi se på, hvordan vi laver dåbsæsken. Først så skal du bruge skabelonen, og så skal du have klippet en af figurerne ud. Du kan selvfølgelig vælge at klippe figuren helt ud, sådan helt ind til kanten, men jeg vil umiddelbart ikke anbefale det, fordi det kommer til at vise sig senere hvorfor. Men nu skal vi så have klippet de to figurer fra hinanden, fordi der er jo både selve Jesus-figuren, og så er der også duen heroppe ovenover. Og duen, den skal vi lige have klippet fra. Sådan der. Det næste, det er transparenten. Så den lægger vi lige ned på her. Og så skal vi bruge linealen også. Nu lige den her transparent, den er der jo printet på, så der er sådan nogle streger, det kan være lidt svært at se. Nu tager jeg den lige op her, der er sådan nogle streger, så dem vil jeg så vælge at skære efter. Men ellers så er det ikke andet end bare at lave en lille strimmel, og så kan du jo selv bestemme, hvordan den skal være, og hvor bred den skal være. Men jeg gør altså sådan her, og så skærer jeg. Brug endelig en skarp hobbykniv, så skal du kun skære en gang. Og ellers så er det en god idé at skære flere gange, fordi så skal man ikke stå og presse. Det næste vi gør, det er at den her transparent, den skal nu klippes op. Den skal være 10 cm. Så det måler vi lige af her. Og det behøver ikke at være super præcist, men cirka 10 cm. Så det er der. Sådan der. Det andet stykke her, det skal vi gemme, for det skal vi bruge lige om lidt. Så skal vi have Jesus-figuren sat på strimlen. Og det gør vi ved at vende den rundt. Og så lige et stykke ind under her. Cirka halvvejs ned. Det er ikke super vigtigt, men sådan cirka halvvejs ned.
Og så er det en god idé at sætte strimlen en lille smule ind til siden af den. Og det finder vi ud af lige om lidt, hvorfor det er. Og så skal den lige have en klat lim hele vejen rundt, så den sidder godt fast. Sådan der. Så skal det bare lige have lov til at tørre. Så skal vi have fat i den anden strimmel, som vi gemte fra før. Og vi skal have fat i dugen. Og så skal vi lige sørge for at vende den rigtigt. Den skal gerne kunne flyve. Så den skal vende sådan der. Og så får den vi lige vendt rundt. Og så skal strimlen her, den skal lægges oven på dugen. Og lidt ud til den anden side. Altså ved Jesus-figuren, der lå den ud til den her side. Nu skal vi nå over til den her side. Og den må godt sådan ligge også lige sådan nogenlunde midt i. Sådan der. Og så skal den også have en klat lim. Sådan her. Upti. Og så skal det også bare lige have lov til at tørre. Så skal vi bruge tændstikæsken. Og vi skal bruge den tomme del af det. Altså selve skuffen. Så tager vi Jesus-figuren, så er vi lige får den nogenlunde rigtig placeret, og så skal den simpelthen herned i bunden hernede. Og så gælder det om at få lavet det rigtigt her. Sådan der. Og så limer vi lige i den ene side først. Og det kan være lidt svært at komme til. Så det her børnene skal have en del hjælp. Men det skal altså limes der. Sådan der. Og så skal det lige have tid til at tørre lidt. Når det så er tørret lidt, så skal vi have limet i den anden side. Og det er igen sådan lidt noget bøvl, men det her det plejer at fungere nogenlunde. Og så lige herop. Og så er det en god idé lige at sikre sig, at Jesus-figuren stadigvæk er nogenlunde inden for rammerne af skuffen her. Og så igen en lille klat lim. Pas på, at du ikke brænder dig. Fordi den lim, vi bruger her, den er jo altså varm, og det er spidsen af limpistolen også. Og så skal det igen have tid til at tørre lidt. Og nu kommer så det, der er lidt sværere. Det er, at vi skal have dugen på plads. Dugen, den skal jo gerne hænge over Jesus, så derfor så er det vigtigt lige at få det på plads, sådan at strimlen befinder sig der, hvor dugen så stadigvæk kan komme op over Jesu hoved. Og det er sådan lige med lidt snille der, men så kan det godt lade sig gøre, nu vi ser så. Nu ligger den der. Og når den så ligger der, hvor den skal være, så limer vi. Og det gør ikke noget, at den kommer til at være lidt skæv i forhold til hele Jesus-figuren. Det sker der ikke så meget ved. Men den må bare ikke gå for langt ned. Det er ligesom det, der er pointen her. Så er det godt at kunne med 2 hænder her. Og lige med bunden der. Og så lige give det tid til at tørre. Og når det så er tørt, så skal vi have limet i den anden side. Pas endelig på, at den ikke kommer for langt ned. Det gør ikke noget, at den ligger en lille smule under, men så skal den ligge bagved. Så det skal man lige sørge for. Det kan være lidt bøvlet. Sådan der. Faktisk så kan det være en god idé, at den ligger en lille smule under, fordi så er det lidt nemmere at få den ned i æsken, når man har brugt den og gerne vil vise den igen. Og så igen. Og ved det her, der skal ikke være bange for at komme til at bruge for meget lim, fordi det gælder altså bare om, at det skal sidde fast. Så hellere en lille smule for meget, en lille smule for lidt. Hvis det er sådan, at der er alt for meget, så kan man altid fjerne noget af det igen med en hobbykniv. Og så skal vi lige have det til at tørre igen. Når det så har tørret,
så kan det være en god idé. Det her det er ikke nødvendigt, men man kan, hvis man gerne vil være helt sikker, give noget ekstra lim ned i bunden. Nu sidder det jo med de der 2 klatter i hver sin ende, men hvis man godt vil have det til at sætte mere fast, så kan man lige give lidt ekstra her i kanten, så man er sikker på, at det ikke render nogen vegne. Der er jo sådan set masser af plads nede i skuffen hernede til limen, så det er i hvert fald ikke noget, der skader noget. Sådan der. Og husk nu endelig, at når du bruger en limpistol, så skal du altid have en ekstra limpind klar til, hvis du løber tør. Du kan se, at den her den faktisk vil være tør. Så er det altså en god idé lige at have en ekstra, sådan for en sikkerheds skyld. Og så få den i brug. Det er så træls at løbe tør. Sådan der. Og så skal det lige have tid til at tørre også. Nu er den sådan nogenlunde færdig. Men det er en god idé lige at tjekke efter i forhold til limen. For når man bruger sådan en limpistol, så kan der godt komme nogle tråde op, når man sådan trækker limpistolen fra. Og det er selvfølgelig også noget med kvaliteten af limpistolen at gøre. Den jeg har her, det er ikke en særlig god kvalitet. Så der kan godt sætte sig lidt, og det gør ikke så meget, men det er ikke så godt, hvis der sætter sig noget her på kanten, og nu kan det være lidt svært at se, men der sidder faktisk en lille smule her på kanten. Og når der sidder en lille smule på kanten, så kan det altså ikke glide igennem ved tændstikæsken, den her skuffe her. Så det skal man lige pille fra, det kan man lige gøre med lige få det væk. Sådan der. Og der er vist også lidt i den anden side her. Sådan der. Men pas endelig på ikke at komme til at ødelægge selve æsken. Sådan der. Så skulle den gerne være klar. Skal vi lige se, hvordan det fungerer? Skal vi lige have den der om bagved? Så gør vi sådan her. Og så skal vi lige have skubbet Jesus-figuren rigtig ned i. Sådan der. Og se, så sidder duen og Jesus-figuren faktisk lidt for højt op her. Men det kan man klare. Vi lige at stoppe den ned i her. Og så gør det ikke noget, at duen den er lidt højere op, fordi det kommer nemlig af sig selv lige om et øjeblik. Den skal vi bare lige have skubbet ind her. Sådan der. Upti. Og så kommer hele historien, at Jesus han blev døbt, og da han steg op af vandet, så lød der en stemme fra oven: det er min elskede søn, i ham har jeg velbehag. Og så fløj der en due ned over ham også. Sådan. Det var dåbsæsken.